Jeg har valgt at starte en nyt let's play i dette nye map, der hedder Riddlen. Oj, hvem har vi der? Det har vi da, hvis Christoffer. Jamen, velkommen til farmen. Jamen, jo tak. Vi vil starte en ny let's play her, en multiplayer let's play. Samtidig med, at jeg har min singleplayer let's play ved siden af. Så, men vi kan lige rende rundt lidt på gården. Oh, jeg er det lækker, der. Det er fandme en stort gården. Ja. Og vi er åbenbart mange millionærer, vi har. Hvad fanden er det der egentlig? En Explorer. Har den ikke? Nå, det så måske ikke foran. Den same. Lol, er det virkelig en in-game track, så det der? Ja. Har aldrig set den. Jeg er helt disappointed. I'm so disappointed. Okay. Hvilke marker har vi? Alle de... Hvide. De hvide, det er græsmarker. De sorte, det er... Normalmarker. Det vil sige, vi har sådan set ingen. Det kan vi... Har du banket fanden sted nu? Nope. Der er ikke lige en mark, jeg kan rende ud til. Jo, det gør man tur. Jo, men kan man ikke... Ikke for at den kører stærkt, kan traktor. Det er helt sikkert. Det kan vi hurtigt blive enige om. Ventels... det kan da ikke gøre ret hurtigt. Højre eller svensker? Svensker. Nej, højre. Der var en hurtigere mark derhen. Lige kig på. Dude. What the fuck? Har vi bare alle markerne? Nej, for hinanden, vi skulle købe en anden sted. Pis. Der er kollision i vejreflekseren, bare lige til du ved det. Den væltede sgu da også. Det var så det kollision. Ja, hun var. Der var ikke vi ejer. Jo, prøv lige. Ui. Nå, det er sådan, vi kører, okay. Blinke. Vi kan ikke køre! Hvor fanden blev vi på en snur af? Nå, den er oppe i den anden, den er der. Ja, den er heroppe. Ja. Så skal vi til at finde dem på alle marker. Ja. Oh. Hvad koster den her mark? 23.000. Har vi ikke nogen marker til at starte med, eller hvad? Jeg vender rundt. Jeg tror, vi ejer den der mark lige dernede. Mark 17. Den tror jeg, mark 17 tror jeg, vi ejer, for jeg synes ikke rigtigt, der er nogen på den. Det er fint. Nej, det er måske dårligt. Her er indgang. Ja. Og indgangen til den her mark, den var heroppe. Det er den måske ret i. Det var Saks Udsmark, stor mark. Det så du ikke, men problemet er, det er på. Jo, hvad så du? Så ikke, du kan lide. Okay, den er... Vi ejer den her. Ja, der er et ikon herhen til den mark ved siden af i hvert fald. Ja, så vi ejer nok den der. Vi skal have en majtaske. Ellers så er der en græns der. Prøv lige kør længere hen ad der og se, om der er nogen, der er vej ind til den mark, der lige her ved siden af. Fordi at, de hænger sammen heroppe. Er det? Ja. Pretty much. Ja, der er mark indgang her, men der er ingen ikon. Så det kan være, at vi har de to marker der. Okay, der marker vi. Så 17 og 18. Wow. Du siger, der er mark indgang derhen. Ja, men der er ingen ikon. Ja, der var vist ikke nogen mark indgang lige der. Ah, det var det da. Var det det? Det blev der, i hvert fald. Få nu fart på... Det er stærkere. Ja, det kan godt være, at jeg skulle overveje at få en G20. Hvad?
Det så du ikke, jo. Nej. Den har lige låst sig fast. Altså spillet. Nå. Jamen, vi ser på en mig-test. Vi skal lukke den her port herovre, så. Vi har i hvert fald kornvogn nok. Vi har også traktor nok. Der står også en traktor. Jeg har 4 eller 5 traktor. Vi har i hvert fald 3 kornvogn. Jamen, jeg hader det meget. Det så egentlig ud til, at det var sprøjtet derhen. Har vi en skærbrødsvogn her på gården på? Det ved jeg ikke. Jeg kan da lige prøve at kigge, om vi overhovedet har en. Så kører vi uden skærbrød, åbenbart. Nope, det har vi ikke. Okay. Jamen, så er den her lille nok til at køre på vejen. Ja. Eller hvad? Åbenbart. Har vi også sådan en stor igen? Ja, sådan en stor kornovn her. Hold fri. Nu kan vi snakke om at køre langsomt. Jeg kan ikke forstå, hvorfor den her vogn egentlig skal have P2. Kan du svare mig på det? Nej, ingen kommentar. Nej. Altså, den har jo ikke nogen bundkæde eller noget som helst. Og hvis man skal bruge P2 til at køre opad, så skal du have P2'en til at køre baglæns igen. For at køre vognen ned. Det kommer an på, at gearkassen ikke kan vende rundt. Har du væltet skiltet her også? Ja, det må du undskylde. Den kører godt nok stærk. Jeg er glad for, at det ikke er den helt lille meget tasker. Så er vi godt nok glad. Så er jeg nok ikke kommet derhen, før den episode den skulle være slut. Ej. Nå, kan jeg være her? Kan jeg gå? Finder vi ud af. Så er det sådan noget. Her. Sådan der. Så skal der høstes. Det er gødet, det gør. Ja. Det er det. Jeg tænkte på, har vi ikke noget en opsamlerovn til det græs eller halm for eksempel? Står der her nu? Hvor jeg skulle finde ud af. Vi har i hvert fald kartofler optaget. Jeg skal ikke samle kartofler op. Fuck man, vi har da bare alt grej. Ja, så jeg tænkte på, skulle vi sælge mig, så skal vi få en større. Det kan vi da næsten lige høre. Kæft, mand. Nå, her, der skal vi i hvert fald læse af ind. Okay. Prøv at se, at de traktorer, vi har. Ja, det er helt vildt, hvad vi har. Jeg har bare en stor gård. Nej. Så noget her. Nu er det vist bare gødning og kalk. Luk igen. Hvad pokker? Nu kommer vi så til standarden af de majtasker her igen. Han kører igennem på noget. Hvorfor en majtaske skal vi have så? Jeg tænkte på Dominator. Dominator. Den der bedre en, den er da mindre. Er den ikke mindre end... Den har en 5,1 meter skærebord. Og den vi har nu, det er en 5,4. Nå, jamen så er den mindre. Jamen så skal vi forstå, at John Deere er en 500 meter der. Den er mindre. Nej. Den er 18 fods. Hvor mange meter er det? Ja, det er... Hvad er det? En fod, den er? Den er... Vi kommer ind på, hvad for en slags... Hvem fod snakker vi om?
Altså, vi kan jo også tage Clay Selection 550, og det er jo 7,5 meters. Ja. Hvad? Åh, ja. Nu kan jeg ikke snakke ordentligt. Hvad hedder den? Clayson, skal jeg hvor? Hvad er den? Clayson? Jeg er fuld. Hvor fuck er den henne? Så var jeg rundt. Over. Men 550'erne koster 220.000. Vi har 5.975. Du kan ikke finde glæseren? Nej. Hvad er den ligger under misk? Nej, jeg har fundet. Den har en 4,8 meter. Den føles stadig bredere end den her. Bare være, at jeg kunne nødt til at sælge korn med det samme, ja. Jeg finder ud af hvor. Jeg har en anelse om, hvorfor der er kraftoffering på. Hvorfor? Træk bare aktie. Nå. Ja, det kan jeg godt nok ikke at se hernede, men det kan da godt være. Ja, det er standard. Mm. Der er ikke engang AO-tekst, du har på. Gilbert. Min hals. Jamen, vi kan vel egentlig sælge alt det, vi ikke får brug for. 20 forskellige traktorer. Jamen for eksempel kartofler udstyr, det får vi nok ikke brug for, tror du? Nej, ikke lige sådan pt. Det sælger jeg. Og den der lille krone kornvogn, den får vi nok heller ikke brug for. Dem får vi ikke brug for. Hva? Dem. Dem? Havde vi to? Ja. Dem får vi ikke brug for. De to kornvogne kan vi godt beholde. Så har vi to havre. Det kan vi da godt beholde. Hold. Vi skal i hvert fald have en større såmaskine. Vi har en 3 meter såmaskine. Jamen er det ikke det samme som havren? Næsten. Nej, den ene havre det er en 3 meter, den anden det er en 5,5 meter. Okay. Hvad med græsgrej? Hvad for noget? Der er en sideklipper, en spreder og en samriver. En enkelt ruter, samme. Den var bedte. Yep. Jamen, det ved jeg ikke. Vi skal vel have noget installation. Vi har ingen dyr endnu. Nej, det er det. Vi gemmer det. Hva? Ja, vi gemmer det. Gyllevogn og møgspreder, det kan vi også godt gemme. Jeg ved faktisk ikke, om vi har noget. Ingen lovlig gyllevogn. Nej. Vi har ikke noget møg eller noget som helst. Der er gris i mappet. Er der? Ja, jeg så i hvert fald pigs. Det skal du ikke kalde mig. Morgen. Kom og tømme. Jeg kommer. Du gør da bøde. Hvorfor kom den lige på hjernen af mig? Ja, nu har jeg også på hjernen. Så skal vi ind og høre den bagefter. It is the baby, baby. That is the baby. Fuck, man, er du allerede helt deroppe? Hvor er det fandme nemmere, hvis jeg bare havde bakket? Ja, 10% er fuld. 9, 8, 20, 6, 5, 4, 3, 2. Det var da en til ham. Hvor skal du vende? Jeg skal bare vende.
Nej, jeg troede, det var på skovtur. Men det var jo. Så skulle sidde med at køre en buk ned. Så er der også aften til mig. Mm. Det vil lige. Hvor kører du lige? 6. Den tror ikke, jeg tog. 60%. Og jeg har ikke røget ved den. Det kan jeg godt gange. Jeg kører gear 4 nu. Så hvis du kører 6, så passer det meget godt. Altså, jeg kan helt sikkert også skifte til gear 4. Kør det samme. Jeg ved, at du ikke har ret meget i den vogn der endnu. 43%. Er der GPS med? Ja. Okay. Det skulle der gerne være. Hvor fanden var det nu, jeg så den anden hav henne? Var det ikke herovre? Hvorfor også? Skal du til hav allerede? Ja, jeg kan lige så godt bare lige hav op og byde omgang i det. Nok over at købe en større såmaskine. Jeg hedder 3 meter, ikke stor nok. Nå, det kan være, du lopper her 15 meter. Ah. Ja, det kan være, vi skal have den der vatteste. Hvad koster? Eller hvor bred er det nu? Den her, det er ikke 4 meter. Hvor fanden kan jeg komme ud henne? Der er én udgang. Wow. Nej. Jo, det var rigtigt. Du var fandme lige over at køre det i runden kreds. Du kunne få det. Jamen, den mark, jeg synes ikke rigtig, den bliver mindre. Mm. Hvor bred var den nu, den her, den var? Den var 5,1 eller andet, var den ikke? 5,4. Og du siger, at den anden er 7,5. Mm. Det ville da være luksus. Nå. Jeg vil gerne tømmes. Kom, rimelig hurtigt. Nej, jeg kører med AdBlue. Jeg stolede på dig. Ej. Gør jeg i hvert fald. Ja, jeg prøver. De er ikke ret høje, de riller her. Eller, det er den her, ikke når den laver brede riller. Mm-hmm. Ja. Jeg skulle tro, jeg har drukket i går. Mm. Ja, det har du ikke engang. Eller har du? Ja. Ja. Det er min lille hemmelighed. Det får vi med på den anden tur, den der. Du er nok lidt bedre til at høste mig. Nå, så det mener du. Måske en smule. Oh, er det den hav? Mm. Det er min favorit. Er det? Ja. Den er godt nok dyrere end de andre, så jeg plejer at købe den. Mm. Og den der, hvis du ser på, hvad du får per meter, så er den der faktisk en af de dyreste. Okay.
Men nu er den jo opbukseret. Ja, det er lige meget. Hvor bred er den nu, den der den er? 5,3 meter. Nu går vi sådan en hukommelse, den er god. Den er bedre end din. Woohoo! Hvis du bare kører ordentligt, så kan jeg køre efter rillerne. Jeg blev død, hvad sagde du? Hvis du kører ordentligt, så kan jeg køre efter rillerne, mand. Hav? Ja. Jeg var ikke så glad for det der. Det er sådan en fed tekstur, det der alligevel. Hvorfor den ene? Nå, det er høstet. Åh, oh, ja. Hvor mange procent er du? 72. Åh, det gik ikke. Åh, blæv. Det er ikke noget sådan seriøst. Okay, det var... Ikke noget alvorligt. Det er sådan meget rimelig betryggende i dag. Det bliver dejligt at få 550 nu. Mhm. Ja, kom her. Jeg kommer ud. Først. Du skal tømme mig. Det er sådan noget bøvl, hva'? Ja. Jeg skal lige finde traktoren. Mhm. Hvor er det ikke, corner? Hvordan tror du, den er fanget, som helst? Hvad? Hvordan tror du, den nye fanget bliver? Det er ikke bedre. Jeg tror, du er helt hjælp på den, hvis den bliver bedre, altså. Mm. Hvad tror du, der kommer med af maskinen? Tror du, de kører ren case, så? Nej, de snakker om den der. Det havde de også lavet til det der messe der nede i Tyskland. Ja. Det kan da godt være, de fortsætter med den til maskinen. Det tror jeg. Håber jeg. Det kunne være så fedt. Ej, de tager det nu. Det kunne være endnu federe. Okay. Hvad skulle de så ved det? Så skulle de... Ja, så skulle det være Renault Clase. Ja. Jeg skal have lavet en makro til det der, Ctrl W. Jeg skal lave en knap. Åh, oh, der har vi trækket. Åh, oh, jeg kan lige nå at tømme lidt igen. Kører du med GPS? Nej. Overhovedet ikke. Overhovedet ikke. Det kan jeg se. Hvorfor? Nu laver jeg jo herudover. Ja. Det gjorde jeg ikke. Jeg reddede dit liv.
Det skal du køre med GPS efter min. Hvad? Passer din GPS efter det her, eller hvad? Næsten. Skal jeg sende den til dig? Nej, det er ikke noget. Nåh, jeg snitter vist den. Hey. Men jeg havede jorden under fordækket på den. Det er også en mærkelig parkering, du har fundet lavet der. Ja. Hvor fuck stor den mark her, nu når jeg lige tænker over. Prøv så se, når vi får så den anden del af marken også. Det bliver da godt nok stor. Okay, der er kun et sted, man kan sælge, så det er sådan lidt. Potato, potato, hvor man vil køre hen. Der er så forskellige veje, du kan køre ned. Ja, det er rigtigt, ja, ja, ja. Så kan du jo se, om du vil spare på dealen, eller du vil have en oplevelsestur. Ja. Hvis du vil have en på opleveren, så vil jeg med. Ah, for helvede. Kom med det fucking disk, jeg kører. Og det ligger rejser vi afsted. Ja. Yeah. Prøv at se alle de baller, vi går lavet her. Der kan i hvert fald mindst være 20. Ja. Hvis vi er heldige. Hvor meget er det, du har i morgen? 99. Jeg kunne kun have haft 4 liter i. Det er meget tæsken. Det var tom. Yep. Det var planlagt. Ikke mig. Kasper, jeg må prøve at høre, om jeg kan komme ud og hjælpe. Ja. Kom med ud og køre, hedder det. Åh, det var alle de hasbander, der I skulle ud og hente. Jamen, de skal også behandles, ja. Ja, ja. Oh. Åh, det var det, jeg skulle til. Jeg tror ikke på et eller andet på min tastatur, jeg hører ikke lige, hvad var det, jeg slog til, så var det Kaplan. Åh, oh god, jeg kan ikke tænke. Hvor langt er du her, hen her i verden? Ja, er der noget nu? Jeg er fuld snart. Jo, oh, hvad kan der være skønt her? Okay, nu så jeg så lige, hvor dårligt, at Giants, de var til at lave de ting her. Eller hvem lavede det? Hvornår? Når jeg slår armen ud, der sidder sådan en flap der på. Mm. Den sidder ikke fast i noget, men den følger med ud. Fanden, er der kun én udgang nu? Nej, der er lige en vej der. De kan ikke finde ud af at lave AO-tekstur, men de kan finde ud af at lave, så man spejler sig i det. Mm. Vi skal gå på kompromis med dem. Vi se til. Det tager vi til den tid. Senere. Okay, gear 2, den var rimelig hurtig i den traktor her. Ja. Hvad har du lavet? Ikke noget. Du tænkte på at lave noget. Vi skal i morgen. Konfirmationsdag i morgen. Hvad? Konfirmationsdag i morgen, så skal vi ud på militær og sådan noget, ud på sådan en øvelsesterræn. Nej. Nej, for de siger det hårdt. Nå. Er du færdig med at høre sig, eller? Nej, det er bare fuld.
du har kun GPS ind efter den her gang. Ja. Det er godt, fordi så kan du få lov at køre med den igen. Det er jeg ikke særlig uden GPS der. Nå, er du klar? Vi skal vinde. GTA 5 til PC. Ja. Det må du godt snakke om, man. Synes ikke, det er sjovt længere, alle dem der konsolgamere, de bare er mobber med at vise med Xbox og PlayStation, og så computer, og computer, det er bare en YouTube-film. Ikke helt. Kommer vi fra ungt. Og jeg kørte du lige i cirkel, eller hvad gjorde du lige? Ja. Fordi jeg ville have været ned i det træk der, hvor traktoren holdt, men det kunne jeg jo ikke få traktoren ind. That makes sense. Yep. Den er da stadigvæk kølig, det er derinde. Hva? Min computer er stadigvæk kølig, det er derinde. Ja, men jeg udnytter den da ikke, kan jeg godt se. Det tror jeg heller ikke, jeg gør. Jeg bruger 34% af min processor. At the max. At the max. Ja, så er Skype åben, og så er internet åben. Mm. Min RAM, der bruger jeg 34 også. Ej, så tager jeg sgu noget korn. Crime Rider! Nå, jamen jeg skal også tømmes nu. Rimelig hurtigt. Hvor er shoppen henne? Ja, der står farmshop dernede, men det er ikke ligesom om, man ikke kan købe noget dernede. Så det er ikke, hvor maskinen kommer hen, når man køber noget. Så er det helt sikkert ude på den, så er det helt sikkert ude på Lars Tønsvigs mark, der ikke er inden for mappens grænse. Ja. Det bliver dejligt at hente dem derude, så hvis det er. Det gør det. Du har lavet en plet. Har jeg lavet en plet? Jeg kan ikke se det. Længere ned. Shit. Det er ikke godt nok. Nej. Det er nummer. Dårligt. Det er nummer. Nummer. Hvad er nu den reklame der, det er? Tuborg. Gammel Tuborg reklame. Også den der med brøler. Jeg kan ikke lige huske, hvad det er for noget. Det er det der undgå brøler. Ja. Det er den der hårbold lige. Ja. Den er også været gammel. Ja. Du kan ikke høre, at jeg kommer til at pusse ned i mikrofonen. Hvis jeg lytter rigtig godt, kan jeg nok godt. Okay.
Det kan vi lige hurtigt finde ud af. Nu skruer jeg lige op. Ej. Au. Okay. Ej, det kan jeg ikke gøre. Au. Nej, nu kan du i hvert fald ikke. Prøv at sige noget. Ja. Jeg vil ikke skrue for højder. Du må ikke være klar til at tømme mig. Det er stressende. Nej, GPS'en passer ikke. Nå, jamen så er det manuel kørsel. Kan vi lige nu derovre? Nej, det kunne vi så ikke. Ja, han passer GPS'en. Nå. Åbenbart ikke. Det er lige meget. Snakker vi om. Ja, pokker! Nu kan vi godt bruge den der undgå briller. Der er mange. Få det nu fikset. Det er lige dag. Det er en ammer. Det er en ammer. Det er det. Det må jeg hellere fikse. Jeg må gøre det godt igen. Det virker så åbenbart ikke. Jamen, jeg kører med GPS, men den passer åbenbart ikke. Det er den samme GPS, jeg har ikke ændret den. Der er faktisk sket et eller andet. Nu rykker sådan på mere. Er den mark her ikke stor? Oh. Så især når de er slået sammen. Der er langt til den anden ende. Ved du hvad, jeg burde kraftigt overveje? Hvad? Ja, ikke nu. Jeg kan stadig ikke komme over. Jeg synes altså, at den her tekstur er fed. Mm. Jamen, det synes jeg godt med. Dog forstår jeg ikke, der er så meget græs i det, men... De er ikke særlig gode til at sprøjte. Jeg synes også, at GPS det er blevet helt vild efter, at den er kommet med toren. De er kommet med toren, ja. Ja. Så nu kan man da bruge det på GPS. Meget sådan. Jeg synes også, at det er blevet helt godt. Oh, jeg bliver klong. Ja. Hvad? Ja, det blev klong. Nå. 17. Jeg skal Thomas. Så må du jo Thomas. Her kommer du ikke forbi. Nå. Nu følger jeg i hvert fald ikke GPS-sporet den her. Hva? Nå, den følger i hvert fald ikke GPS-sporet. Hvis jeg lige klatter, jeg laver den der. Jeg tror bare, vi skal køre maskinerne hjem på tiden, den er faktisk gået. Det.
Men jeg har jo lige marken færdig i hvert fald. Oh. Jeg troede, du kørte. Det gjorde jeg også. Nej, du stoppede da. Det var et uheld. Jeg synes, at tiden går hurtigt. Ja, det gør noget. Irriterende sådan noget. Mm-hmm. Det går så godt. Ja. Hvad vej skal jeg for at komme ned med den her? Du kører ned ad markvejen der, så drejer du bare til højre, og så følger du bare vejen, og så kommer der en vej ind til venstre, og den drejer du ned af, og så skal du til højre med det samme. Så ligger det lige der, det er ikke til at overse. Jeg ringer bare efter dig, hvis jeg ikke. Ja, det gør du bare. Nå, den her, den har da heller ikke så travlt, når den er fyldt. Mm. Jeg skal have havt nogle af de her heldige dage ned. Det mener du? Ja. Jeg synes, de er så pæne at se på nu sådan efterhånden. Nu det er tjældent syn sådan nu. Nå, ja. Jamen, det er det jo. Ja, du må hellere lave en attraktion med. Ja. Du siger højre, så bare hen til enden af regnen. Ja, næsten. Der er da græsmarker nok. Ja. Okay, nu bliver jeg nysgerrig. Nu skal vi se, hvad den koster. Hva? Åh! Vi skal i hvert fald tjene mange penge for at købe marker her i dig. Nå? 2,6 hektar, 76.000. Det. Nå, den potter sammen. Ja, det gør den. Fint. Nå, rive. Ja, havn. Havn. Ja, rive. Okay. Der sidder der så en kæmpe boks der hen foran på den, nu når vi snakker P2. Ja. Det er bare lige om det, hvad det er til. Ja. Jeg kan ringe og spørge de egne. Det gør vi. Hold deres nummer. Ja, ja, jeg har deres nummer. Jeg snakker tit med dem. Åh, oh, okay. Det er lige sådan, hvis der er et eller andet, så ringer bare til dem. Så. Jeg snakker igen. Ja, men det er altid med det der fucking kollision, og det er altid været så træt af, og Så den der kalveboks også? Hva? Også med den kalveboks der så, eller hvad? Ja. Det er jo meget tilfreds med produktet, det endelige produkt der, men det der med kollisionen, det kunne de altså ikke lige hjælpe med. Det var ikke lige noget, de kunne forstå. De var helt sikre på, at det var mappet, der var galt med, men da jeg sagde, at det var titanium-mappet, jeg testede det, så kunne de ikke forstå det. Nej, men samme det deres, så. Så, ja, så er det. Jamen, så. Så er det lige pludselig modtet, det gav den med i stedet for. Ja, fordi jeg havde lavet det efter alle regler, så. Sådan er det altid. Hvor har du taget vognen? Ja. Har vi en vogn mere? Jep. Er det en majsåmaskine, jeg kan gennemskue den? Jep. Altså, vi kan jo godt
vi skal nok have en såmaskine, før vi køber Lexion. Vi har jeg har 92.000 nu. Altså, vi får vel ikke brug for en majssåmaskine? Nej, det gør vi nok ikke. Åh, vi har... Jeg tror, hvis godt du kan sælge to traktorer. Ja, den gule og... Ja, så sen. Den røde, ja. Den kan jeg ikke lige se, ligesom I skulle få nytte for, når vi har noget, der er større. Det har du da helt ret i. Det ved jeg godt. Det er mig. Ja. Åh, det er da ikke kørende, det. Nej, det får du da. Blinke, blinke, blinke. Nu kan jeg komme igennem her. Ja, det kan jeg godt. Ingen problemer med det. Hvor tog du egentlig mig til at komme her? Den hus der. Der er en tank. Okay. Nu når du snakker såmaskine, hvor var den så hen? Ja, såmaskinen, den ved jeg ikke lige, hvor står hen. Jeg har set. Jeg har set mig i såmaskinen. Den står der. Flugte. Nå, men jeg tror, vi skal kalde det her et afsnit. Vi er filmet i hvert fald næsten en time. En time. Så. Nej, men tak fordi I gad så med. Jeg håber, I har nyt afsnittet. Vi har nyt. Jeg har nyt at lave et afsnit. Jeg ved ikke, hvor Christoffer. Jeg håber det også, han har nyt det. Ej, det er simpelthen det værste, jeg gør. Nå, ja. Jamen, så ser vi ikke ham forløbigt. Eller fremtidigt. Nej, men vi ses i næste afsnit. Indtil da. Hej.